Willkommen zu den Herr-Video. Hallo, willkommen zu den Herr-Video. Ich denke, wir lernen morgen und Tina, die bleiben nice. Hör mal, ihr habt einen guten Tag. Der Herr-Video-Würfel. Der Wertraum Hensel wäre mir den Herr-Video sagen. Schaut euch zu Petra! Da kommen sie wieder. Ja. So. Lass mal kommen, ich kann mit Video. Ja, die waren Morgenroutine zum Tag. Okay, die war ecker. Die war ecker igen. So, nur er noch mehr. Ja, so, det gør vi. Vi ses lidt senere. Good morning, guys. Så i dag er jeg lavet min morgenrutine. Så, lad os bare starte. Så det jeg starter med, det er at putte mine footer på. Footy time. Så det næste jeg gør, det er at klare at rulle gardinerne her. Åh, det kan ikke nå længere. Så det næste jeg gør, det er at tage mit tøj på. Det her er det outfit for dagen. Så vil jeg undertage, fordi jeg bruger en stol til stillingen. Så jeg har de her bukser. Det her er egentlig en buksetrækning. Jeg synes, det er meget flot til at have den her indenunder. Ja, så har jeg den her indenunder. Jeg har lige det her lille weekendskilt på her. Og det fik jeg min veninde, så shout out til dig. Du er fantastisk. Du ved, hvem du er. Og så har jeg den her hestehalskæde på, fordi why not? Jeg elsker heste. Min papkusin har bonuskusin, har hestedelen. Så de matcher ligesom, så jeg savner dig rigtig meget. Miss you so much. Have a great time in Australia. Okay, og så... undskyld, fordi hun taler engelsk. Jeg har den her scrunchie på, fordi hvorfor jeg heller ikke. Så har jeg de her bukser med stribe på her i siden. Cowboybukser. Og så har jeg sorte strømper på. Og så har jeg en læbepomade med en lille smule farve i på. I hvert fald. Og så har jeg taget sprit på. Du skal tage sprit på. Det er en god idé. Så nu vil jeg egentlig bare gå ud og børste tænder og sådan noget. Så vi ses, når jeg har gjort det. Så plejer jeg at spise morgenmad, så efter jeg børster tænder, ja, så jeg vender tilbage til, når jeg har spist morgenmad. Så har jeg spist morgenmad, og jeg vil egentlig bare sige tak for disse mad. Det har været fantastisk, at I kan følge med i min dag i dag, og ej, I er bare fantastiske. Bliv ved med det. Jeg er lidt sårbart, så. Bliv ved med det. Hvad er jeres fantastiske ting derhjemme? Jeg ved, det er mega irriterende at være derhjemme, fordi at gud, hvor man savner sine venner, ikke? Men altså, I skal bare blive ved med at lave det, I laver, og gøre alt det, I plejer. Og så til jer, mine venner, min klasse, vi ses på onsdag. Yes, hvordan vi så enten bliver fordelt, fordi vores klasse er altså lille, så... Men vi ses. Nu skal vi være gode mod hinanden. Der skal være plads til alle.